Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, velkommen til den allerførste Paragon video, jeg vil lave på min kanal i FIFA 17. Og der er altså nok mange af jer, der har set min info, forhåbentlig mange af jer har set min infovideo. Jeg uploadede her i søndags, hvor jeg forklarede, at jeg er i Paris osv., derfor ikke rigtig kan uploade så meget. Så jeg tænkte sådan, lige efter jeg havde optaget den video, så tænkte jeg, hvorfor ikke lave en pack opening? Så det skal vi altså til at lave nu, det er bare lidt for hyggens skyld, bare åbne nogle pakker, se om vi eventuelt kan få en lille cheeky walkout. Men ja, det er første gang jeg overhovedet gjorde FIFA points i FIFA 17. Når jeg endelig har åbnet packs, så har det været efter squad building challenges osv. Så det bliver sjovt at se. Nå, fuck it, vi kører bare med 150, eller 7,5k pakker, eller hvad man kalder dem, premium guldpakker i hvert fald. Lad os åbne den første pakke her, se hvad vi får. Starter ud med en rare, ikke dårligt. Det ligner Rosicky. Yay. Kom så, Azard. På forsiden endnu en rare. Forgårdnok to rares i træk, ikke dårligt. Det ligner en Fred. Det er det også. Ja, faktisk, jeg har hørt fra min lillebror i hvert fald, som, ja, jeg ved ikke, hvor reliable det er at lytte til min lillebror, men han siger, at han er mega god, så det kunne være, man skulle prøve ham på et tidspunkt. Næste pack her. Og vi får, wow, vi får ikke engang en rare. Fuck sake. Well, de her pakker har været lort, så skal vi ikke bare prøve med en klassisk nose pack, fordi det er en super genial idé, det kan jeg godt fortælle jer. Vi prøver i hvert fald en nose pack. Come on, Ibra. Jeg tror, kæmpe! Ja tak, vi pakker en inform. Let's go. Wow, er det egentlig pakket inform? Det der flare, det er bare mega kæmpe. Jeg troede, det var Walker, der skulle til at komme. Stadig, altså Coleman er rigtig, rigtig, rigtig godt. Men alligevel, man havde lige håbet på en Walker, når flare så står. Men ved I hvad? Det er sgu ikke dårligt. Skulle man prøve igen? Så døde den vist lige lidt der. Kommer så, at der giver han også en rare spiller. Er det Pabon? Ikke dårligt, eller altså, man går ikke for en skid, men hans kort ser faktisk sindssygt ud. Jeg har ikke prøvet det endnu. Kunne være, man skulle overveje det. Kommer han, Royce, giver sådan noget godt. Lille flare. Vi får i hvert fald en rare, kan jeg se. Gabriel fra Arsenal. Kan vide, om egentlig går for noget. Det tror jeg ikke rigtigt, han gør. Altså, Premier League spiller må vel gå for et eller andet, men så igen. Der er så mange syge Premier League forsvarsspillere derude, at det tror jeg sgu næsten ikke engang, man skal håbe på. Og Nazard skal lige have noget godt efter den Coleman før os. Vi får cliché. Okay, ved I hvad? Jeg tror faktisk, han går for lidt. Lad mig lige det tjekke. 4K står han til inde på footbend, det er godkendt, det er godkendt. Og så er vi officielt halvvejs igennem med FIFA pointsene, kom så Di Maria. Giver sådan noget ordentligt, vi får faktisk Fernandinho, okay, det er ikke dårligt, jeg ved ikke, hvor meget han går for. Og vi får okay, hvad er chancen for det? Fernandinho og Fernando i samme pakke. Jeg ved ikke, om de går for noget specielt. Okay, så sidder jeg lige og kigger på footbend og tænker, okay, 5K Fernandinho. Finder faktisk ud af, at han går for 19k. Godt så. Fernando får 2k også, ved I hvad? Det er en meget, meget, meget decent pakke. Og som om det ikke var nok, så får vi faktisk også Heredin, en målmand fra Athletic Bilbao. Som jo, der jo faktisk er en squad building challenge med lige nu, så må ikke han går måske for sådan 2-3k eller sådan noget. Du kan få lidt mere for ham i hvert fald nu, fordi at folk skal have fat i de der Athletic Bilbao spillere. Det vi kunne være heldige måske. Hvad kan vi få her? To rare spillere ligner det. Vi får først Kuchar fra PSG. Går vel for nogle få tusind coins. Måske et par tusind coins eller sådan noget. Vi får også Corona, som jeg kan bruge til min hvad hedder det så? Min Liga Nos squad building challenge. Den der, hvor man kan få Jonas i det der special blå-agtige kort der. Og ikke nok med det, så Coronas kort er faktisk utroligt godt. Altså 88 dribling. Sådan fuldstændig sindssyg stat faktisk. Hey, 5 stjerner svagfod, 4 stjerner skills også. God allround stats. Jeg kunne faktisk godt tænke, at jeg skulle prøve ham bare på et tidspunkt. Faktisk en okay pakke den her. Men vi fortsætter selvfølgelig bare med pakkerne her. Får endnu en rare spiller, og det er i venstre bakke for Arsenal, Kieran Gibbs får vi. Må vel også gå for et eller andet. Altså generelt bare Premier League spiller går altid for lige et par tusind coins i starten. Så det er godkendt. Di Maria på forsiden endnu en gang. Det var ham, der gav os Fernandinho, tror jeg faktisk, jeg kan ikke engang huske. Vi får Nastasic, ligner det? Jeps, Nastasic fra Schalke. Så egentlig har et meget decent kort. Vi får også Lozano, har han 4 skills? Uff, sikkert kort.
Narsasic ser faktisk ud til at have rimelig decent kort. Lav høj work rate også, det er fantastisk. Skulle være, man skulle prøve måske. En anden ting, jeg kan anbefale, EA skulle prøve, det er at give mig en workout. Kom så med det, EA. Hit me. Okay, stort flare. Vi får H4. Okay. Det er faktisk rimelig godt. 85 rated alligevel, det er, altså, teknisk set, du kan få 85 rated, Daniel Alves, der er en workout, så ved I hvad. Det er en halv workout. I'll take it. Og vi er nede på de 1000 FIFA points efterhånden. Skal vi nu at pakke endnu en god spiller? Hvad så med nu? Wow, what? Oh, tre non-rares i streg. Det, så fik man sgu det med. Wow, okay, ved I hvad? Jeg tror, næste pakke, så vil jeg bare lade være med at bede om noget som helst overhovedet. Jeg sidder bare her helt chill. Jeg gider ikke at bede om noget i A. Så det er bare sådan der. Jeg sidder bare her. Stille og roligt. Det er i hvert fald sådan, man får en rare åbenbart. Sick, ja. Jo, ved I hvad? Fantastisk. Desværre kun 400 FIFA points tilbage. Det skal til at være nu, hvis vi skal nå at fulde en jagten på en walker. Det bliver ikke den her omgang. Vi får Barrow fra Swansea, som faktisk spillede en vild kamp mod Arsenal her i weekenden. Men det nytter jo ikke så meget, når det, det var faktisk fuldstændig ligegyldigt, jeg sagde det der, fordi hvad fanden er det med noget som helst at gøre? Anyways, det her det er altså officielt vores sidste premium guldpakke, fordi så er vi nede på kun 104 points, hvor vi kun kan nøjes med en normal guldpakke. Så det skal være nu. Nej, okay, vi får Musonda. Ved I hvad? Det er næsten bedre end en walkout, det der. I ved alle sammen godt. Ultimate Team-projektet, han er sindssyg. Ved I hvad? Det der, det tager jeg over en walkout any day. Men så bliver det her altså også officielt sidste pakke, som vi kan lukke af på her. Og vi får selvfølgelig ikke en rare spiller. Vi får Zambrano fra Peru, som spiller i Rubin Kazan, ligner det? Rubin Kazan, lige præcis. Hvad blev der deres gamle logo egentlig? De skiftede logo sådan, jeg kan huske, at FIFA 15 havde det fedeste logo nogensinde. Det havde jeg da ikke engang nemlig. Nu er det så skiftet om igen. Åbenbart. Okay, holy shit. Jeg havde egentlig lavet outroen til videoen før for sådan lang tid siden. Og så var det sådan, at jeg sad sådan og redigerede lidt og så videre, mens jeg lavede de her squad building challenges. Og der lavede den der, hvis jeg lige kan finde den hurtige, liga og nation. Hybrid, den sværeste af dem alle sammen. Skal lige prøve at se den her. Ja, den her tog utrolig lang tid at lave, specielt fordi du skulle bruge chemistry, altså du skulle bruge loyalty bonus hedder det, på dine spillere, så du skal enten pakke dem eller spille 10 kampe med dem. Det tog mig en hel krig, men jeg fik det ordnet. Så det vil sådan set sige, at jeg fik to pakker, blandt andet sådan en pakke med en hel masse sjældne guldspillere. Og må det ikke, at jeg i den pakke får Alexis Sanchez, som var walkout. Det er officielt min første walkout i FIFA 17 nogensinde. Jeg fik det desværre ikke optaget. Det ærger jeg mig faktisk lidt over nu. Fordi fuck, det kunne have været fedt at optage. Men jeg var sådan lidt, altså jeg åbnede bare, det var to pakker hurtigt. Jeg tænkte, hvorfor skulle jeg optage det? Nu har jeg vist lært min lektie. Jeg tror bare, jeg optager alle mine pakker, jeg åbner fremover. Fordi du ved sgu aldrig, når du får noget godt. Han står altså inde på footbind. Du kan lige finde hans pris engang. Alexis Sanchez. Hans venstre ving står til 143k cirka. Så det er rimelig godt. Det er gode penge tjent, vil jeg sige i hvert fald. Min første workout, jeg var sådan helt, da jeg først så det der kæmpe flag der. Jeg tænkte, workout. Og så kommer de der flag bare ned, og så sad man bare der. Ja tak. Fuck, det var en fed følelse egentlig. Det. Damn. Nå, ja. Jeg ville sådan set som sagt have rundet videoen af før. Og det havde jeg også gjort. Men så pakkede jeg lige Sanchez, og nu vil jeg lige have det med i videoen også. Faktisk, det er vel egentlig lidt ligegyldigt. Jeg vil bare lige vise jer, jeg synes, det var mega awesome. Anyways, tusind mange gange tak, fordi I er alle sammen i den her pakkeåbning her. En fantastisk start på FIFA 17 pakkeåbning. Fuldstændig vanvittig start, for jeg du tænker over det. Altså. Første walkout, første inform og en hel masse andre dyrespillere også, blandt dine nye klichéer osv. Ikke dårligt, lad os bare sige det sådan. Men over det. Så er det altså ikke rigtig andet at sige, at tusind tak fordi I er med alle sammen. Har I pakket nogle fede nogen i år? Hvis I har, så skriv ned i kommentaren. Skriv, hvis I har fået nogle walkouts i hvert fald. Skriv alle dem, I har fået. Og ja, endnu en gang, tusind tak fordi I er med alle sammen. Husk selvfølgelig også altid at smide et like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses. Nope.